Det er en instruktionsvideo til opskriften Tie Up af Hans Søren Nets, og vi nåede dertil, hvor vi skal lave en hestetømmekant på slipset. Jeg har samlet masker op hele vejen rundt. Den første maske samlede jeg op ved siden af den midterste maske af de første tre masker, jeg slog op. Og den sidste har jeg samlet op på den anden side af den midterste maske af de første tre masker. Jeg skal hestetømmekanten løbe over to masker. Så jeg starter med at slå to masker ekstra op, og det gør jeg ved at lave en lykkeopslagning. Sådan der. Lægger over. Oh, det vender slet ikke. Over venstre pind. Og jeg laver lige en til. Sådan. Så har jeg mine to masker. Jeg holder lige igen på alle mine løse ender herover, fordi det glider. Så starter jeg med at strikke den første maske ret. Sådan. Og den næste maske, den strikker jeg drejet ret sammen med den første af de masker, jeg har samlet op. Så sætter jeg den her maske tilbage på venstre pind. Og den her maske sætter jeg næsten tilbage, men jeg holder faktisk højre pind ind i den, for så kan jeg med det samme strik drejet ret. Og så strikker jeg den maske her, to drejet ret sammen med den næste af de masker, jeg har samlet op. Så sætter jeg den masken tilbage på venstre pind, og så gør jeg det samme. Jeg holder den lige her, så jeg med det samme kan strikke en drejet ret. Og to drejet ret sammen. Her. Sætter tilbage på venstre pind, og strikker en drejet ret igen. Og to drejet ret sammen. Nu sætter jeg lige over på venstre pind, så vi ser, hvad jeg har lavet. Det er noget tyk garn, jeg arbejder i her, for I kan se, hvad jeg laver. Men i tyndere garn, der vil hestetømkanten lægge sig lige så fint.